2011 er europæisk frivillighedsår. Det betyder, at EU gerne vil sætte fokus på de mennesker, der yder en indsats af fri vilje. Danmark er det land i Europa med flest frivillige. Det har kommunerne fået øjnene op for, og de er begyndt at lægge mange opgaver over til de frivillige. Magasinet sætter i aften fokus på de frivillige og deres organisationer, som mener, at kommunerne sætter økonomien før fagligheden. Ja, og så vil I godt, jer der kan, I skal ud og sidde på kanten her, ikke også? Der, hvor velfærden er mere tilfældig end fair. Der, hvor en ekstra hånd er tiltrængt. Midt i, hvor der er brug for tid og mere tid. Lige der trives frivilligheden allerbedst. Ja, og så ryster vi lige skuldrene lidt. Selvom hun fylder 70 år i næste uge, er Annelise Hansen frivillig motionsven. Hver torsdag underviser hun ældre i gymnastik på Egebo Plejecenter i Ejby. Jeg synes, det giver mig en masse. Altså, jeg kan give dem noget, og de giver mig noget. Og det synes jeg er meget livgivende. Hvad er det, de kan give dig? Det er en respons på, at det jeg, ligesom nu for eksempel inden for gymnastikken, ikke? At når jeg nu laver gymnastik med dem, at jeg kan se, at de nyder det. Når kommunerne vil spare penge, lægger de opgaver ud til frivillige. Det sker, når kommunerne beder frivillige om at hjælpe borgere med genoptræning efter en operation, når de lader frivillige være såkaldte vågekoner, der sidder ved døende, eller når de beder frivillige om at køre patienter på hospice. Ifølge professor Thomas Bøje er der ingen tvivl om, hvorfor kommunerne er begyndt at bruge frivillige. På grund af nedskæringerne, så vil det klart betyde, at kommunerne er interesseret i, at frivillige overtager en række funktioner. Og der kan man så sige, at det er en balancegang, kommunerne kommer til, fordi hvis de begynder at ligesom, trække for store veksler på den frivillige arbejdskraft, det vil sige, gør deres indsats på et bestemt område afhængig af den frivillige indsats, så kommer de i problemer. Fordi det, der er karakteristisk ved at være frivillig, det er, at det er noget, man gør af lyst. Kommunerne har for alvor fået øjnene op for de frivillige. I en undersøgelse, som Politiken Research har lavet, svarer 110 ud af 183 frivillige organisationer, at de har overtaget opgaver, som kommunerne burde tage sig af. For eksempel blev Røde Kors spurgt, om de ville drive et psykiatrisk værested, som Ikast Kommune nedlagde. Og i Viborg Kommune er man gået endnu længere. Her har man ansøgt staten om at blive fritaget fra flere paragrafer i serviceloven. Det kan blandt andet ske igennem mere forpligtende partnerskabsaftaler og ved at knytte det frivillige arbejde tættere på de kommunale kerneopgaver. Viborg Kommune vil med andre ord have lov til at bruge frivillige til opgaver, som i virkeligheden strider imod loven. I Røde Kors oplever de jævnligt, at kommunerne henvender sig til dem med opgaver. Så vi mærker tit, at når det gør ondt i kommunerne, og de skærer nogle ting væk, som de er kede af, så prøver de at se, om de kan finde en løsning, hvor de frivillige spiller med i at erstatte noget af det, som betalt arbejdskraft før havde stået for. Også Ældresagen bliver kontaktet af kommunerne, men formand Bjarne Hastrup afviser, at frivillige kan overtage de kommunale opgaver. Det frivillige arbejde er en selvstændig funktion. Vi kan helt selvstændigt udføre nogle opgaver, men vi kan ikke varetage de opgaver, som det offentlige øjeblik forsøger at presse over på os. Kun nogle af dem. Men vi vil meget gerne være en samarbejdspartner til det offentlige. Der kommer flere og flere frivillige i Danmark. I dag yder 43% en frivillig indsats. Men regeringen har et mål om at få halvdelen af den voksne befolkning til at arbejde frivilligt. Derfor har de bevilget 100 millioner kroner, som over de næste 4 år skal hjælpe til at nå målet. Men ifølge formanden for Frivilligt Forum, Johannes Bertelsen, er det beløb alt for lavt. Efter min mening er det en hån, at man tror, at man kan løfte hele sektoren for 100 millioner. Altså, man skal jo tænke på, at vi som frivillige organisationer ikke kun er nogen, der kommer med hænder. Vi kommer også med en fortalerrolle. Vi varetager borgernes interesser over for systemet, og vi skal sikre, at borgerne får den faglige behandling, som de har krav på. Og det vil sige, at vi skal sikre, at sygeplejersken har tid til at være sygeplejerske, socialrådgiveren har tid til at være socialrådgiver osv. Vi laver lige Bodils øvelse her. Nedskæringer får kommunerne til at overveje andre muligheder. Det, der er bekymrende for os i forhold til nogle af de her situationer, det er, at kommunerne begynder at organisere deres egne frivillige.
Altså, hvis der bliver nedlagt et værested, så annoncerer kommunerne efter en gruppe frivillige til at lave det, og så bliver de frivillige organiseret i kommunal regi. Det er vi skeptiske og kritiske overfor. Kom så! Ældre Sagen støtter heller ikke kommunernes nye tiltag. Frivillige skal ikke ledes af en kommune. De skal ledes af frivillige. Og frivillige skal ikke gå ind og overtage en opgave, der tidligere har været en kommunal opgave. Fordi man kan jo ikke leve op til de forpligtelser og rettigheder, som borgeren har. I Kommunernes Landsforening erkender man, at mange opgaver bliver overført til frivillige på grund af nedskæringer. Vi trækker os ikke fra de opgaver, fordi vi har en forventning om, at de frivillige går ind og løser dem. Vi trækker os måske fra nogle opgaver, fordi det kan vi ikke længere løfte økonomisk og mandskabsmæssigt. Man kan godt forestille sig, at der kan ske det over tid, at nogle af de opgaver, som kommunerne trækker sig fra, og som de frivillige går ind og overtager, der kan man jo godt tale om, at de frivillige er gået ind så og blevet en erstatning for kommunale medarbejdere. Ja. Tilbage på Egebo Plejecenter vil de frivillige ikke pålægges opgaver af kommunen. Der skal jo også være en vis interesse i det. Det skal jo ikke være noget, du skal tvinges til, fordi så har du ikke hjerte med i det, vel? Altså, så tror jeg slet ikke, det bliver godt, faktisk. Hvis du føler, det er en pligt, at du skal gøre det, ikke? Os frivillige i dag, vi gør det, fordi vi kan lide det.